Jeg hedder Jesper Gadegaard. Jeg er indretningsarkitekt og scenograf. Og på min seneste scenografi for Danmarksindsamlingen 2015, der har jeg teamet op med Antalis. Antalis har lige åbnet et paperlab her i Valby. Og det er lidt af en overvældende oplevelse at komme her. Første gang jeg kom, der kom jeg med en crazy idea heroppe i mit hoved. Og fik lov til at boldre mig fuldstændig ustyret i deres kæmpe lager af papir. Det var en utrolig spændende oplevelse for mig som fagmand at komme her og give den gas og prøve at få min idé udviklet fra denne her tossede idé til i virkeligheden at stå med en dummy, som jeg meget hurtigt kunne give videre og tegne videre til alle de her folk, der skulle præsenteres for min scenografi. Og fra at jeg havde den her dummy, jamen så gik der meget kort tid, så havde vi sat tingene i proces, og så sad jeg i virkeligheden med det færdige produkt, som er de her origami-felter. Jeg kalder dem tiles, papir-tiles, som man i virkeligheden kan bruge som et tapet og modulere på en væg. Det har været en lærerig proces at lave den her scenografi. Og jeg tror ikke rigtigt, det kunne have ladet sig gøre at lave det her projekt, uden at få den vejledning, som man kan få her i The Paper Lab. Kære Danmark, kære danskere, velkommen til Danmarks Indsamling 2015.